Hej, jeg hedder Michael. I dag skal jeg køre lidt på løbehjul. Malte, han kan desværre ikke, men han står og filmer til grunden. Så vi håber, det bliver en god video til YouTube. Og så vil jeg lige først fortælle, hvad mit løbehjul det består af. Det er, nu siger jeg lige farverne først. Som I kan se, sort, gul, hvid og blå. Og så og så jeg synes bare, at vi skal komme i gang nu. Og så hedder det Lucky. Alt det er Lucky her. Så jeg synes bare, at vi skal komme i gang med at køre noget løb. Det første, man skal lære på løbehjul, det er at hoppe. Det er simpelthen bare lige ved at hive op i retningen her. Og hvis du skal være rigtig god, så skal du lave et bungehop, for det bliver et godt hop. Og det vil være med et bungehop, det er, at du først får bardækket op, og så bardækket, så ligger sådan her i luften. Og så lander ned på begge to samtidig. Det vil jeg lige prøve at vise, hvordan det kommer. Jeg kan fandme undskylde, hvis det kommer sådan lidt bil her. Vi går lige sådan en anden vej, så det er lidt dårligt. Det er bungehop. Vil jeg lave styling, som jeg kalder det, eller hvad fanden er det hedder? Bird? No, nej, det hedder jeg ikke. Nej, jeg laver bare styling, og det er simpelthen, hvor du kommer sådan her, op, og så styler sådan her, men så skal du også, sådan at du kan blive ved med det, så skal du også have det andet ben til at komme op, og så lægge sådan her i luften, hvor du går lidt angsten af det. Men det vil vi lige prøve at vise. Det er stejl. Wow! Nu vil jeg lære jer 3 træk. Det er, hvor I kører. Det skal I bruge meget af skulderen til. Sådan her. Altså, det man gør sådan, det er, at du hopper, og så kommer du rundt, og så kører du sådan lidt baglæns, og så hopper rundt igen. Og det skal du bare bruge, altså din skulder til. Sådan, hvor man kører sådan rundt, så bakker lidt, og så kommer rundt igen. Og der må man gerne gøre sådan. Man behøver ikke bare gøre sådan der, og så sådan her. Der kan man godt sagtens gøre bare sådan der. Altså sådan, hvor du kommer sådan her. Og find den. Hvor du kommer sådan her, og så kommer. Det er godt det der. Så laver man simpelthen det. Jeg tror, hvis det var bare nok for den her video, ja. Så ja, jeg må gerne rigtig meget like og subscribe videoen. Vi vil sygt gerne komme op. Hvis vi kommer op på 100, eller hvad fanden var, hvad skal vi sige, 50 likes, så laver vi sgu en video, hvor hvordan vi spiser slik eller sådan noget, og sådan noget chili og sådan noget. Så det må jeg meget gerne.